herud til Kravsand her til morgen, fordi der var rimelig sigt og sydlig vind, cirka 7 meter sekunder for syd. Og når der er det, så ved jeg, at der er stor chance for en del lommer herude i Kravsand. Som sagt, god sigt, men her det blev lidt mere diset. Men der har været 27 rødstruppede lommer, hvor de to de restede. Og så har der været 3 sortstruppede lommer, hvor den ene fløj lige over hovedet på mig. Altid fantastisk syn. Så har der været en del småfugle. Kvækerfinker, stjerker, engpib og en del blomrejser. Og ude for Kravsand her på Flensborg Fjord har der restet en hel del læderfugle. Der kommer også til lidt trækken læderfugle forbi. Rovfugle har der været en blå hund, som trak bagom, hvor jeg stod. Og men det er jo som altid dejligt at stå herude i naturen. Og der er livlig aktivitet af fugle ved Kravsand. Ikke så mange småfugle som der er ved Sønderskoven eller overfugle, men lokaliteten er jo god for havfugle, især lommer her først i november. Og der har ikke været så mange i dag. 27 lommer, rødstruppe og 3 sortstruppe er der fint. Men der er først set helt op til 180-200 rødstrupper på en dag, så alt kan lade sig gøre. Desværre har der ikke været nogen kjover, mellemkjover. Dem har der været rigtig mange af i år her i efteråret, på grund af et godt lemningeår. Dem har jeg ikke set her i Kravsand. De har sikkert kommet forbi, men bare ikke lige i dag. Så det var lige lidt stemningsspiller her. Så lige bagom, der kommer der faktisk det kan faktisk lige stige bagover. Der kommer nogle, jeg kan høre nogle krokkes, der kommer lige her bag ved mig. Ja, de kommer nu, kan jeg se. Ja, man kan ligesom høre den der. Altid fantastisk syn. Ellers er det krasset så mange i småfugle her i krattet. Der har været en enkelt fuglekonge. Det var så turen til Kravsand. Hej hej.